Giv den gas, Jacob. Han fløjter nu. Der er ingen tekst. Er det godt, Ruth? Jeg dør af grin. Og det er kun Rune, der kan sige det. Simon, jeg dør af grin. Jeg er langt hjemmefra. Og jeg savner min mor og min far. Jeg vil give af mig lov. Ej, det er ikke plads af det her, mand. Rune, når du bliver 60 år, så kommer det her med. Mod Korsør.